Så er vølven tilbage. Benet, det er brækket. Jeg går hjem og gør kulsukkerrådet klar. Der, hvor der gror kulsukkerrod, der gror der altid rigtig mange. Prøv at se her. Kulsorte udenpå og hvide indeni. Så er du sikker på, det er den. Men man skal ikke spise dem. Men de er gode til brækkede ben. Men jeg tror, vi har nok nu. Så lad os komme hjem med det, vi har gravet op. Tager du det, Hanne? Ja. Vi skal bruge en del til det ben der. Kulsukkeren her har en helt utrolig lægende kraft, og vi skal have den hakket nu, og så skal den koges, og så bliver det sådan en helt slimet masse, og du kan næsten mærke også på roden, som den er, hvor slimet den er, uden den er kogt. Men vi koger den, og så kan vi mose den, og så kan vi lægge den på bygmesterens ben som en bandage, som kan hele det brækkede ben, for kulsukkeren, den kan læge brækkede ben udefra. Så stærk er den. Men det, der rigtig tager smerte, det kan jeg i øvrigt lige vise dig. Bulmurten her, det er en god ven, men en farlig fjende. Ved smerter, hvor vi bare skal lindre smerterne, så kan vi ved hjælp af røgen brænde den af sammen med andre urter. Skabe bevidstløshed. Så stærk er den. Og hvis vi giver den som afkog, så kan den hjælpe på døden. Sådan. Ja. Yeah.